sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der står jeg inde på Kongens Nytorv, og jeg er herinde sammen med min veninde Ellen. Og vi skal ud og shoppe med mig i dag. Jeg skal finde et fuldtugt outfit. Men allerførst skal jeg ændre jer lige på Joe & Juice, fordi vi skal have noget mad i maven, før vi starter den her dag. Så kom! Og det er her, jeg skal kigge på noget guldtugletøj, fordi at jeg har fået et gavekort i anledning af stylduellen, som jeg var inde og filme sammen med Splay. Og det skal vi så bruge lidt, så nu skal vi bare rundt og kigge på noget tøj til Status var, at vi ikke rigtig kunne finde noget ind i magasin, hvilket var ret pis, fordi at vi har altid været tilbage, men nu tænker vi, at vi går ind i KOS, som ligger her. Jeg har faktisk fundet den her, som jeg tænker, jeg gerne vil prøve. Det er sådan, der går lidt ned i sådan et V, fordi man kan knap fire knapper op, og så er den sådan ærmerne ligesom lidt løse i det. Det vil jeg da ikke have slet ikke. Så lad os bare finde et prøverum. Nu står vi så inde i KOS prøverum, og jeg har prøvet den her flotte skjorte, og den er virkelig lige det, som jeg er lige efter. Og jeg tror, jeg kommer til at gå med den her, men jeg har også taget en hvid skjorte med, som er i samme model. Så den vil jeg lige prøve, og så kan jeg lige vende tilbage. Så nu har jeg så prøvet den hvide skjorte, og den er helt klart min favorit. Jeg synes virkelig, at den her den klæder mig godt, sådan også antiksmæssigt. Men jeg synes også, at den her den sådan lige kulturmagtig, hvor den anden den kunne godt blive lidt for hverdagsagtig. Hej. Så fik jeg min kultur-tab for KOS. Nu skal vi så finde min bukser til kultur, og der tænker jeg, at jeg giver magasin endnu en chance. Så nu går jeg lige ind og kigger på nogle bukser. Og det er sådan en sart, lyserød farve med ægte ruskin. Og det er sådan nogle søde shorts, som jeg tænker, jeg gerne vil prøve her senere. Men jeg fandt faktisk også dem her ved. Hvad er det bare, man kan se? Ej, det er Moose. Og det er sådan en lederdel, som jeg tænker er meget sød også. Som også er sådan noget ruskin. Så dem skal vi lige ud og prøve. Så står vi inde i magasins prøverum. Og jeg har lige taget den bluse, jeg har købt på. Men jeg har jo så også taget de her shorts på. Og det her, det er dem fra Costume Made, som er sådan pænt pricey. Men jeg synes egentlig, de er virkelig fede. Så nu prøver vi også lige nederdelen, som hænger her. Skal jeg ikke til at se en anden bruncreme på eller sådan noget? Bruncreme på? Ej, jeg ligner den bundekone. Are you serious? Nej, det er den bundekone. Ej, er det ikke sådan, det er slet ikke sådan. Let's just focus. De bukser, jeg skal købe, det er de her shorts. Så jeg køber ikke den her. Den hænger lige på bunden. Okay, jeg blev lidt i tvivl, om jeg ville have dem i sådan sart lyserød eller sorte. Så nu går jeg lige hen og ser, om de har dem i sorte. Hvis de ikke har, så går jeg bare for dem her. Men stadigvæk, hvis I lige havde dem i en anden farve, så kunne jeg godt lige tænke mig at se det. Ja, så står vi i et prøverum igen. Men det var simpelthen fordi, at der var på vej tilbage for at se, om de havde dem i sorte, som de ikke havde. Så fandt jeg de her, som er lidt guld-bronche-agtige i det. Så den tænker jeg jo var oplagt til guldtuben, så jeg tænker, at jeg lige vil prøve dem. Og vi har taget 34, 36, 38, for det sagde Ellen også guld, så I try. Jeg har fundet mit guldtube-outfit, og jeg er mega glad. Okay, jeg gik med nogle andre bukser i stedet for de der shorts. Men det er simpelthen af praktiske årsager. Det er bare blinde dernede, men jeg kommer til at have høje hæl på, så det går. Det praktiske årsager, fordi det kommer til at blive lidt koldt også, ikke? Men så også bare fordi de her, de er sådan lidt bronze-guld-agtige, og det er jo guldtuben, så... Hej Louise! Jeg har fået det her en succes. Tak.
bukser. Så nu står vi i Tyskland, og jeg havde 50 kroner på gavekort, så jeg fandt de her. Så jeg tænkte, at kunne være meget flere til dem, så dem tror jeg, jeg kunne. Jeg står foran Samsø, som også er en af mine aller yndlingsbutikker. Det er sådan en bamsegund, jeg kan lide. Vi har nu været ude at shoppe en del, og nu tænker vi, at vi vil finde en café, hvor vi kan sidde og få noget aftensmad. Så det er egentlig det, vi leder af. Jeg tror, der er noget til heroppe af. Lad os bare kigge. Altså, cool kid. Hvad er status så? Status er, at vi er på vej ud for at finde noget at drikke. Noget varmt kakao eller sådan noget. Ja. Hej Louise. Vi kan blive... Ej, vær lige, det smutter lige. Ja, okay. Vi kan blive gående forbi Emmy, så der tager vi lige smidt kig ind. Vi sidder på en café-restaurant, der hedder Slottenheimer lige nu, og det var faktisk egentlig bare lige sådan en støt på. Så den er mega hyggeligt. Endelig fandt vi noget at se på. Men der har vi sådan en bestemt varm kakao, og sådan en nachos, vi skal dele. Så det glæder vi os til. Vi har fået verdens bedste nachos. Nå. Så var vi inde og spise på Flottenheimer, og det var mega fedt. Det er lige ved enden af min yndlingscafé nu. Så nu er klokken 7:07, og vi skal til at hjem af. Men jeg vil egentlig bare slutte denne video af. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at komme på shopping med mig. Og sådan kunne se, hvordan sådan noget foregik for mig. Så tak fordi I så med. Jeg håber, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!